I alt modtog vi 233.635 stemmer. Vel knap så meget som til et folketingsvalg, men jo dog alligevel en ganske pæn valgdeltagelse. Vores flittige optællere i brevbunkerne kan berette, at der er kommet rigtig mange stemmer fra udlandsdanskere. Folk bosiddende i Italien, USA, Luxembourg osv., som altså her har ville vise, at de stadigvæk tænker på det gamle land. Og der er overraskende nok også kommet flere hundrede breve fra Sverige og fra Svenskor, så det er altså ikke bare os der ser svensk TV, det går også den anden vej, og derfor skal de gode svenske deltagere sandelig også have lov til at være med i bunken derude, selvom de måske strengt taget ikke er stemmeberettigede i denne her sag. Og nu tror jeg, at vi har fået øh, bragt de sidste breve og brevkort ind, og det er jo da blevet til en helt pæn bunke. I sommer hørte jeg i pressens radioavis, at PRT for første gang i mange år har givet overskud, og der gjorde jeg mig mine tanker om, hvad grunden kunne være. Men i øvrigt så er der andre end PRT, der får gavn af dette her. Når vi er færdige en af de nærmeste dage, så bliver frimærkerne overdraget til FDF, FPF i Allerød, som klipper dem og sælger dem til fordel for spedalske børn i Bangladesh. Og så skal vi til resultaterne, som de siger, mine kolleger i sportsafdelingen. Af dem har jeg også lært, at man skal nævne dem fra bunden, fordi det forhøjer spændingen. Så vi skal starte med Ravnen, som fik 4.065 stemmer. Og så er der et vældigt hop øh, op til den næste, som fik mere end dobbelt så mange. Det er Stæren, den fik 10.467 stemmer. Og igen et vældigt hop op til nummer 3. Viben med 45.442 stemmer. Ganske tæt på nummer to, nemlig sanglærken, 50.325 stemmer. Og så altså endelig Danmarks nationalfugl, knopsvanen, med et overvældende flertal, 123.336 har valgt svanen. Og det svarer til 52,79 procent af alle stemmerne, altså mere end halvdelen. Så der er ikke nogen tvivl om dette valg i hvert fald.